Jamen, de kan ikke høre mig lige nu. Kan I høre mig? Hallo? Kæft, han er mega livs. De kan ikke høre en skid. Fint nok. Jeg skal holde kæft. Okay. Når der står, jeg er en poster, så skal jeg slå ihjel, ikke? Okay, men der er ingen af os, der kan huske det her overhovedet. Og jeg kan selv ikke huske, det er så lang tid siden, vi har spillet sidst. Jeg har spillet det her, var sidste gang, I har set det. Så det er sådan lidt... Skal jeg lave de her task, hvad er det, du gør? Okay, sådan der. Det er rigtigt. Wow, det er meget højt. Det er meget højt. Jeg skal lige ind og slå lyden fra her. Okay, vi lige meget hvad? Vi kan ikke rigtig vouch for, at det ikke er os, fordi at... Der er nakket Morten mig, så. Det er også fint nok. Så jeg så spilleren blive dræbt. Af hvem? Af hvem? Af Leib. Ej, okay, Morten. Ej. Jeg kommer ned, og jeg ser spilleren ligge fuldstændig død. Og hvorhenne? Og jeg ser kun Leib komme derfra. Det var ude i... det var, man styrer skibet ud til højre. Jeg så dem alle sammen. Der var Morten. Han stod lige ude foran. Han stod bare ikke og lavede noget. Stod bare og ventede. Altså, Morten, han var rimelig hurtigt til at sige, at det var mig, og jeg har ikke engang set Christian. Altså, Leib, jeg ved ikke engang, hvor han er død henne. Altså, Leib, du var den eneste, der kom hen fra Jan af. Ah, Morten. Hvor har han været henne? Han var ude og styre skibet ud til højre. Det er rigtigt. Hvad er skibet? Jamen, det er derude, hvor man styrer sådan noget, hvor der er to sæder. Der er tre, der har været til stede ved det her mor. Der er to imposters. Jeg vil gerne næsten ved med, at to af de tre er imposters, fordi de står og skyder skylden på Leib lige nu. Det kunne være de to imposters, der gør det. Jamen, jeg tror, det er enten af Morten eller Leib. Tror, det er Mathias og Leib, der er imposters. Ja, for det første, så startede jeg med at gå helt op i toppen, ikke? For jeg skulle lige finde ud af, hvordan jeg åbnede mit kort. Og så gik jeg ind for at skyde asteroider. Og så gik jeg ned, og så var det, jeg mødte dig i den gang der. Og så gik jeg til... Okay, hvad har du lavet, Morten, så? Ja, hvad har du egentlig lavet? Du stod nøjeren i den gang. Ja. Så. Du kan have også været der. Du kan glemme, du altså, prøv at høre, det er det dummeste, I gør lige nu. Det er Leib. Jeg kan lige hurtigt se, hvad jeg lavede. Jeg blev flag ud til venstre. Du kan ikke være der for samme rum. Skal jeg altså ikke stemme på mig? Det var Leib. Du kan komme fra hjem fra det her. Det er sikkert Leib. Så må vi holde øje med det. Nej, det er synd for dig. Nu går jeg ind og laver en masse poster, så kan I se selv. Okay, lad os lige følge efter Morten. Nej, vi skal lave task for helvede, så det kan vi ikke. Vi skal lave alle vores task først. For helvede har det fuldstændig glemt. Så bliver den der... Scan that shit. Wow, det er højt. Jeg håber ikke, det er lige så højt for jer, som det er for mig. Det tror jeg altså lidt, det er. Jeg tror måske, det er højere for jer. Kan vi gøre sådan lidt ned? Graphics. Jeg troede lige, jeg kunne sprinte ligesom i Minecraft. Så vi begyndte bare at klikke på alt muligt pis. Jeg har savnet at lave task. Jeg har selv ikke spillet det her siden, som sagt, at I sidst har set mig spille det, så det er virkelig lang tid siden. Det var dengang, hvor der var Halloween-ting og sådan noget, så det må have været i oktober måned. Ja, det begynder at komme tilbage, alt det her, det her, jeg er gang i. Vi skal den her vej. Nå! Defeat. Jeg vil gerne have været snart. Nå, men vi skal bare klikke de her tal. Åbenbart, det er lang tid siden, vi har gjort det. Generelt er det bare lang tid siden. Og Morten, du får mig fandme ikke den her gang. Prøv at se. For satan, så kommer han igen der. Jeg tror egentlig bare, at Morten han prøver at følge efter mig efter den der. Lige hernede, download det her, jeg vidste. Ja, så. Så. Du kan se. Ja. Hvad var det, Cap? Hvad var det, hva'? Hvad? Jeg spiller dø. Hvad? Det var mig og Morten fuldstændig uskyldigt forbi og slår det her. Så løber dig og Morten igen, eller hvad? Nej, så løber vi fuldstændig uskyldigt forbi og slår det her. Så kigger vi ind i dit rum der, og så står der fuldstændig uskyldigt den. Jeg har gjort noget, og slår det her. Og løber frem og jeg har ikke set spille i en anden, end der løb ned fra... Jeg kan ikke have den Morten, der. Hvad er det, hvor du var i gang med at lave den der... Chills. Ja, helt ned bunden der til højre. Der løb jeg op. Og så har jeg ikke set spille i anden siden da. Jeg ved ikke nok til at vote. Jeg ved simpelthen ikke nok. Nej, jamen. Hvad laver du, Morten? Det er god. Det er Leib, Morten og Dukke. Ej, man. Hvor er det rip. Eller dig. Snart mail. Nå, vi skal ned til admin her. Ej, du skal til at swipe det der kort. Det er jeg så dårlig til. Okay, first try er klar efter så lang tid. Pis. Okay, kom nu. Kom nu. Hallo. Nå, hvad sker der ellers? Vi skal have noget communications. Fix ting, inden folk begynder at blive killed. Jeg har en idé om, at det er Mathieu. Altså, nu ved jeg selvfølgelig, at den ene er Cap. Fordi han dræbte mig. Så for Cap er død. Cap er død. Ej, Leib er død. Kræftet med Leib. Hvem tog Leib ihjel? Var det dig, Dukket? Nej. Det var det ikke. Jeg har lige lavet selv. Nej. Du har kræftet dig, Dukket, men...
Det er skudt mig, det her. Hvad for nogle tasks har du lavet? Jamen, jeg har... Hvad er der på download deroppe? Der står vi der sammen. Ja, så, det er rigtigt. Og så har jeg lavet sjældent, og så har jeg lige fyrt noget hundelort ud af sådan en skak. Jeg havde en bare en mistanke om, det godt kunne være dukket, når... Jeg tror, det er dig, Poul, der er nummer to. Ja, det må du det tror jeg også nu. Jeg tror, vi har gjort det rigtige valg. Der var lidt for mange deroppe, hva' Poul? Og der er dukket. Mener I det her? Mener I det her? Hva? Mener I det her? Hva? Jeg sagde jo, det var cap! På vej, at jeg bare ved død to gange nu. Jeg har bare slet ikke fået lov til at spille. Livs. Er du her stadigvæk, Jan? Okay. Wow. Så, please. Et eller andet. Der skal ske noget action nu, og nu har jeg lige været mega... Ej, ikke med cap. Okay, jeg står lige ved den her weapons lidt. Piu, piu. Piu, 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 piu. Piu, piu. Ej, ved du, jeg tager med 20. Jeg tager sgu med 20, det er lige meget. Nej, nej. Kedeligt. Det er forkert. Stem på Jan, stem på Jan, stem på Jan. Han har lige ventet foran mig. Han troede, han skulle til at dræbe mig, men han kom til at trykke vent i stedet for. Det passer mig ikke. Tak, Jan. Det var ikke at få lov. Fuck, jeg var heldig der, mand. Nu kommer han til at trykke vent i stedet for kill. Ej. Det var det der, det var bare instant regret. Jeg var bare ved at gå for mit store alt muligt. Nå, okay, nu har du indrømt det. Okay, det er Aspel, Jan. Ej, Poul, du er død. Undskyld, jeg glemte dig. Jeg giver aldrig min partner væk, dog. Okay, lad os lige følge efter Cap her. Han er lige her. Please, Cap, nak lige Morten hurtigt. Sådan der. Så han lyd. Eller, hvad laver han nu? Kom så, Cap. Kom så, Cap. Kom så, Cap. Nak. Hurtigt nak. Hurtigt nak. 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 Nak light. Nak hende. Ja, så er det en cap. Jeg ser, der ligger et lige electrical, lige ved siden af venten. Dukket, hvordan fanden i helvede er du kommet så hurtigt derover, når vi lige har stået sammen i, op i navigation? Jamen, jeg skulle bare lige hurtigt køre færgen derhen, der ved den der, hvor man holder den anden. Det er i hvert fald ikke cap, fordi at han var hen ved mig, og der skete ingenting. Han havde dræbt mig, hvis det var. Har du nøje over, hvis vi stemmer derude nu, Tiv, eller hvad? Jeg stemmer. Jeg må også gerne, altså, Tiv, I gerne, så, jamen, så gør det. Ja, hvis I vinder nu, så var det mig. Så det var ikke, det var ikke Tiv. Så er det jo... Så er det duk. Jeg ved ikke. Jeg sviger jo egentlig bare rundt. Vi skal finde Kasper. Det var det, vi skulle. Hvor er Cap henne? Vi skal se ham succeset. Forhåbentlig. Please, Cap. Det kan du godt. Kom så, Cap. Kom så, Cap. Kom så, Cap. Er det ikke bare en mere, der skal nakkes? Det tror jeg faktisk. Kom så. Ikke Cap. Han vil vente. Hvad? Jeg vil have noget at drage. Det er så nemt at høre Cap underlejde over ham. Ej, for helvede, jeg er ikke imposter igen. Oh my god. Jeg fik... Jeg er så dårlig. Det er kæft, der er imposter. Jeg er så dårlig, mand. Nå, det var den downloadet. Det tog faktisk lidt tid. Jeg tog... U2 er ledig. Eller ikke ledig, men jeg skal i hvert fald lige... clean out her, så vi lige kan få noget luft. Så kommer der ren luft igennem ventilationsskakten nu. Det var det. Er der nogen, der snakker? Det må vi se her. Oh my god, vi skal herind. Hvad er det her? Er det download så? Nej, upload. Det er rigtigt. Så skal vi herind. Nej. Dead body. Jeg tror, det er dukket. Det er dukket, det der. Fordi det er den eneste, jeg ikke har set op i til højre. Prøv at helt synes, jeg har ikke set noget som helst. Men Morten, du lyder altid sketchy. Skal vi ikke tage med ro her? Nej, vi tager fandme ikke med ro, Morten. Der ligger en der. Der ligger en død mand, Morten. Jeg ved det ikke. Jeg skipper. Jeg skipper at spille igen nu. Jeg synes, det er... Okay, det der var for en sketch i Morten, men Cap, du er lidt nøj. Det er fint nok. Han er sygt nøj, han jeg er. Jeg føler bare, at spille igen, han virker sådan lidt... Han kører sådan en eller anden mærkelig strategi. Hold øje med dukket. Hold nu. Jeg tror ikke, spille igen, han er så dum. Kæft, Morten. Tak, Morten, men altså... Jamen, nu fik vi endelig uploadet, og nu tager vi herhen og swiper det kort her. O2. Den brænder. Ej, det er dukket. Eller hvad? Jeg vil gerne sygt hurtigt lige gøre sådan der. Perfekt. Sådan, hvem står der? Det er Cap. Fint. Så swiper vi lige kortet her. Jeg tror ikke rigtigt, det er Cap, fordi tit, så når Cap han er så ivrig, så er det faktisk, fordi han er meget ivrig. Men nogle gange, så er det altså også ham, fordi at han er for ivrig, så den er sådan lidt sketchy. Men jeg skal altså lige hen og slukke det her. Og der var Morten og Live og Cap, og det var alle sammen åbenbart. Og der er sikkert en eller anden. Nå. Jeg tror, jeg kan holde med Cap nu, fordi... Dukket, hvorfor går du over i Rekster og står, og, altså, hvor der bliver, hvor det begynder, tasken begynder at bip, og du står i et område, hvor der slet ikke er nogen task?
Det gør jeg da. Jeg står sgu da. Jeg kører den der motor over til venstre. Ja, nu er du tæt på færre skærning, hva' du? Nej, du stod... Nej, du gjorde... Ej, det er jeg tog dig en hvor er I... Så vi stod ned i den anden ende. Ej, jeg altså, jeg synes stadigvæk, Cap han virker nøje. Jamen, Cap han er faktisk suspicious af helvedes til. Jeg har ikke sagt noget! Jo, det er lige præcis det, du har, Cap. Du har skreget af helvedes til. Ja, okay, det gjorde jeg, men det var, fordi du gav med stemningen. Det er Jan, og det er dugt. Altså, ja, det er bare til 100. Det er lige præcis derfor, jeg skulle til at sige, at jeg stemmer Morten, fordi Morten han blamer mig, så blamer jeg bare ham. Bare vent og se, mand. Det er Morten. Du må røge ud. Nu har vi fået den ene ud. Så mangler bare Jan. Okay. Oh, nej, den her. Ej, den er så dårlig til. Klik. Er det dem her, jeg skal klikke på? Klik. Sådan. Ej. Og klik. Sådan er ud. Så er det hen og tryk på den der knap der, eller hvad? Ja, vi satser på, at folk de gør det. Men var der ikke en, der lige så det der? Hvorfor er der ikke nogen, der tager den her? Kan jeg gøre det egentlig? Nej. Kom nu. Perfekt. Come on, Cap. You can do it. Jeg tror faktisk ikke lidt, det er Cap. Eller ved det faktisk ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved i hvert fald, at det er live. Landet. Ski landet. Kom så. Er der nogen, der har skrevet? Nej. Nu har jeg skrevet. Hold kæft. Hold kæft, virkelig. Hvorfor kan man ikke se den tæller ned? Men det var Duk! Jeg sagde, det var Duk! For helvede, crewmate igen, det gider jeg. Det gider det her. Det går... For det første, så går det skidt for mig. Jeg dør hele tiden. Og for det andet, så bliver jeg ikke... Morten. Er det Tiv, eller hvad? Han var lige der. Her var Morten. Det kan godt være Tiv. Nej, jeg ved ikke. Altså, hvorfor skulle det være det egentlig? Jeg føler ikke, jeg har så mange tasks. Vi skal bare have dem klaret ASAP. For så kan det være, at folk de... der er Tiv. Jeg vidste det. Som jeg lige sagde lige før. Det kunne godt være Tiv. Vi klarer lige min task, og så følger vi lige efter. What? Jeg gik så hurtigt. Hvordan kan du blive ved med at være imposter, altså? Ej, jeg bliver så sur, når du slår mig ihjel. Jeg går aldrig med Cap igen. For satan. Ej. Så er det med Morten. Ja, vi lader bare, som vi skal ind i navigation her. Okay, det her, det er nøje. Okay, det her, det er fuld nøje. Vi tager bare de samme som Duk. Lige, siger vi bare. Okay, jeg går væk. Jeg dræbte ham bare lige. Lader bare lige, som om jeg tager den her. Oh my god, jeg har allerede taget den en gang. Det er nøje. Når jeg har dræbt en, så får jeg så nøje på. Jeg så bare lige, det er Dugt blev dræbt. Eller ikke blive dræbt, jeg så bare livet. Jeg ved ikke, hvem der er dræbt. Jeg tænkte bare, vi skulle lige til. Ja, hvor er den fundet? Jamen, jeg kan ikke lige finde ud af det der med maps og sådan noget der, men det lå nede... Dernede ved de der skærme, men så inde i rummet ved siden af. Hvad? Altså, hvis du kunne have fået det til venstre, ikke? Jeg tror, han mener reactor. Der var en, der løb sammen med os. Hvem var det? Det var Morten, var det ikke? Jeg lavede tale, så det kan ikke rigtig være spillet, der har lavet det mor der i hvert fald. Altså ja. Mig og Cap, vi stod inde ved de skærme der, sammen alene. Nej, men det er ikke der. Er det ikke der? Nej, det, var skærm? Det ikke til venstre? Er det ikke skærmen til venstre? Det kan ikke være spillet, der har lavet det. Altså, jeg har stået sammen med Cap. Ja, altså, jeg har stået til højre med live. Og hvem var det, Mathias, du kunne... Jeg har lige stået ved spillet op ved de der asteroids der. Jeg lavede den, og så gik han i gang, da jeg smuttede derfra. Så, og det er jo helt oppe i højre side af mappet, så han kan være... Nej, jeg har været oppe i Leslie, og jeg så Dugget tidligere, ja, men det var... Har du downloadet, ja eller nej? Ja. Okay. Jeg troede på dig første gang. Jeg tror, det var en rigtig god idé, hvis stemte Paul. Ja, næste gang er dig, Morten. Ja, du er næste gang. Vi har været nede i... Okay, vi siger, vi laver lige en rute her, godt. Vi har været nede ved Shields, som vi er nede nu. Det er det Shields. Jeps, det er rigtigt. Så står vi lige og laver den, det tager ikke særlig lang tid. Så går vi ud her, ud der. Shields. Og så er vi hernede med Communications. Der kommer Morten. Morten, op, væk. Morten skrider nu. Ej, jeg troede, jeg ville lige være dræbt. Okay, Morten, kom. Vi går ned og nakker ham. Kom så, Morten. Ja! Okay, det var sådan. Ja! Okay. Mathias, det var din skyld. Nej, jeg er ikke... Det er ikke en imposter. Jeg sagde bare, han kunne ikke have lavet det mor. Det var heller ikke Jan, der lavede det mor. Jo, det var. Det var det. Ja. Okay. Jan, vi gjorde det da meget godt. Er det bedre? Vi er da et godt makkerpar, hva'? Så for satan. Det er bare sygt hak, hvis det er intet ændret. Imposter. Det er bare... Pis. Men vi fik et win, og det er simpelthen så vigtigt, fordi det er så langt siden, vi har spillet det. Så jeg er... tilfreds. Åh, vi er igen. Sådan der. Ud med det her, du.
Tak. Goddag, Duk. Goddag, Mort. Så er det vi her. Så er det bare nedad for at se, om der sker noget dernede. Og det gør der hulump. Wow. Okay, det var hurtigt. Han er fundet... Er det admin, det hedder? I gangen der ved admin, når man går ind. Morten, hvem var det, vi stod sammen med? Jan, vi stod sammen med det dugt. Ja, og hvor er Paul død henne? Han er død. Jeg tror, det er admin, det hedder. Sådan lige ved sådan, den der lille gang ind til admin. Okay, fandt jeg. Morten og Dugget og mig, vi har været søst ind i kafeteriet, eller det der store område, vi starter på, lige siden ja. vi har selv bevæget os. Jamen, jeg så godt, der var nogen, der var... Ud, jo. Jeg er gået ned. Jeg gik til højre. Ja, jeg gik til venstre, ikke i midt bag. Det er sjovt, Tiv lige går til venstre, når vi andre, vi går til højre og ned. Jeg har ikke set Mathias. Det har jeg heller ikke. Jeg gik til venstre, jeg var den eneste, der gjorde. Jeg har heller ikke set. Jeg gik ned og så den der midt bag der. Og så tænkte jeg, at jeg ville tage den, men det gjorde jeg ikke alligevel, fordi jeg tænker, at vi kunne afgå hinanden, hvis der var flere, der havde den i næste runde. Jeg stod ikke med Tiv. Jeg spørger bare, fordi Leib siger, at hun er den eneste, der løber ned. Ja, det er Leib og Tiv. Ja, enig. Lol, hvorfor skulle jeg stå og sige... Ej, okay. Altså, hvis okay, det er Leib. Det er Leib. Det er Leib. Jeg har set mig løbe ned. Prøv bare at sortere dem ud, som ikke var der. Altså, jeg forstår bare ikke, at Leib er løbet ned. At hun ikke har set mig, hvis jeg skulle have løbet ned. Maja, selvfølgelig, Jan, vi er ærlige mennesker, og vi har ikke... Men du er jo ikke løbet med noget at gøre. Altså, du må bare være hurtig. Okay, det her er fuldt nøje. Jeg tror, det er live. Jeg er lidt usikker på Mathiv, men jeg tror stadig, det er Mathiv. Okay, det der lys, det er i hvert fald slukket. Det skal vi have fikset. Men nu, der var live. Det er bare væk herfra, du. Jeg har lidt nøje over hende. Men jeg ved ikke helt, om det er Mathias, faktisk. Jeg ved ikke, om jeg prøver at analysere dem lidt for meget som venner, i stedet for. sådan her. Cap, han chiller bare rundt. Okay. Okay. Den kan jeg lige tage den her over. Den er lukket der. Ej, jeg har lukket den her. Hvad fanden? Er jeg lukket her? Så er jeg fandme lukket op. Nu sker der et eller andet. Der er sket et eller andet shit her. Det er 100 på, siden at jeg er op nogen lagt. Ej! Nå, der. Dug it, man. Ej. Nøj. Det var fandme sketchy, det der. Ho. Kært vej. Hvor fanden er det lys der? Jeg skal i hvert fald lige op og fikse det lys her, fordi det er jeg godt nok træt af. Sådan der. Klik, klik. Sådan. Der er Dugget. Ej, jeg vidste. Dugget, jeg er ked af det. Sorry. Livs. Har Dugget lige dræbt alle, eller hvad? Ja, tror jeg. Jeg har dræbt kun for. Får du snykor, eller hvad? Det var fuldstændig lækkert, det er, da vi mødte en anden spil, jeg lige får det om, men jeg er fuldstændig uskyldig, vi skal bare lægge frem med det, ja. Det var sygt, du er fandme blevet god. Ja, det var fandme sygt lavet, det der. Satan for helvede. Så er det fandme bare killing spree. Er I klar? Okay. Bulup, bulup. Kæft mig. Så tager vi herind. Åh, det var spillet, Jan, ja. Kan du ikke være sjov, hvis jeg lige nakkede Morten, fordi han hele tiden snakker? God, jeg løber bare rundt lige nu. Jeg ved det ikke, jeg står bare og bruger den her lang tid. Jeg prøver virkelig meget, Oh my god, jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det her. Skrider jeg herfra i hvert fald. Communications, den fatter jeg ikke noget af. Nu går jeg bare, okay, jeg går bare tilbage, nu må vi se, hvad der sker. Der er Dugget i hvert fald. Okay, jeg vil bare gerne have Mathiv væk, fordi at han er simpelthen, han er alt for god. Han kan seriøst afsløre mig hele tiden. Hvorfor dræber jeg ikke Paul? Hvad fanden, hvorfor kan jeg ikke dræbe Paul? Jeg klikker på ham, jeg kan ikke. Okay. Jeg kiggede på den der... jeg ved ikke, om personen var nede i venten eller sådan noget, for der stod, der var to inde i det rum, inde i admin. Okay, hvad hedder det? Det er Morten, den ene. Det er Paul, den anden. Vi har spillet længe, og der er kun blevet slået ind ihjel. Morten har sygt, når jeg overslår folk ihjel. Hver gang jeg løber forbi Paul, så han løbet forbi mig, og så han vendte om sådan fucking nøje, det har han gjort for mig. Men Morten, det kiggede, som om Morten fik lidt nøje over mig på et tidspunkt. Og det tænkte jeg bare, hvis han var en imposter, ville han måske ikke få det. For jeg så jo, at Mathiv, han stod hen ved en ikke-task, og jeg tænkte, hvorfor står han der? Og så tror jeg, det er fordi, han loaded op, så han kunne dræbe mig. Men så tænkte jeg også, har han hovedet dræbt nogen? Ja, jeg stoler ikke en skid på Morten. Jamen lidt, der siger de, at jeg ikke siger noget. Hvorfor siger spille Jan ikke noget? Jeg sagde noget lige der, bræ. Altså, jeg har også haft lidt nøje over Jan, men... Ja, Jan er... Jeg har fået over alle sammen. Jeg troede... Jeg så dig komme ind op fra kafeteriet af ned i O2 der. Hvor havde du været inden da? Mig? Ja, dig. Det ved jeg ikke. Altså, det kan jeg ikke huske. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Jeg ved i hvert fald, at jeg stod sammen med jer og prøvede for hårdt i lang tid på at swipe det skide kort derinde. Ja, for jeg er så rigtigt. Fucking dårlig til. Men lige da vi mødtes op ved O2 der, der kom du op fra kafeteriet af. Hvor havde du været, inden du gik ind i kafeteriet der? Det aner jeg ikke. Jeg kan ikke huske det. Jeg har sikkert bare basket rundt over folk, for jeg har haft nøje over alle sammen. Jeg troede på et tidspunkt, at du
prøvet at nøje mig ud og frame op eller et eller andet sådan. For jeg har lidt nøje over dig. Ja, okay. Kom, jeg seriøst lige fra den. Lad mig løbe efter mig, for fanden. Åh, oh, Marianne. I kan lade dig være. Så... Tak. Tak. Okay, så skal vi bare ned her. Ej, det er faktisk ikke så godt, fordi Mathiv, han plejer altid at løbe med. Bare følge efter mig. Oh my god, der er 20 sekunder, før vi kan snipe en. Okay, Paul, vi skal seriøst bare have nakket nogen, okay? Folk, de er klar task. Paul, kan du høre mig? Okay, vi bliver nødt til at nakke nogen her. Jeg tror også, at Paul og mig, vi har den samme idé. Jeg tror, vi vil på at nakke nogen. Okay, det her det er en meget mærkelig strategi, men det kan være, at den virker. Hvis vi møder to, så kan vi nakke dem, og så er det bare... Så er det bare det-agtigt. Vi går herop. Yes! Altså, dobbeltkæde, eller hvad? Ja, det var... Jeg vidste, du var Paul, mand!